Her begynder Frihedskæmperne. Australierne 16 af Vivian Stewart. Indlæst af Jesper Bøllehus for forlaget Jentas. 1. Efter at have affyret den sædvanlige salut, styrede Gallagher forsigtigt igennem det tætpakkede red og lagde til i Singapores havn. Rejsen fra Sydney havde været rolig. På nær 3 dage og nætter med hård kuling i Javahavet, hvor fregatten var blevet reduceret til et klodsrebet topsejl, og de havde mistet en ung sømand, som var faldet ned af lugen ved agterstavnen midt under stormen. Før det, i Sundastrædet, havde en pludselig og voldsom tropisk storm forvandlet dagen til den sorteste nat, hvilket havde sat Red Brooms navigatørevner på prøve. Men som det pålidelige fartøj det var, havde Gallagher klaret de uventede prøvelser uden skader og uden at miste nogle dele, og Red var både tilfreds med skibets og besætningens præstation. Han var rejst fra Sydney fuld af ærgrelse, da efterforskningsskibet Herald var ankommet for at afløse ham, og havde ordre med om, at han skulle sejle til Singapore for at hente de tropper, der skulle supplere militæret, der var i krig med Kina. Han skulle sejle dem videre til Hongkong, hvor Gallagher skulle være en del af kontreadmiral Sir Michael Seymours flåde. Det havde været forfærdeligt at rejse fra Magdalen så kort tid efter fødslen af deres datter, ved Stå, hvor hun var blevet navngivet Jessica Rachel og blevet rykket til dagen før han skulle rejse, for han kunne deltage. Red undertrykte et suk. Moderen og barnet havde været indbegrebet af sundhed. Men Magdalene havde forståeligt nok været ulykkelig, og for første gang siden de var blevet gift, havde hun hentydet til, at det måske var på tide, at han stoppede sin flådekarriere. Red sukkede igen, og forsøgte at lade være med at tænke på det. Havet var hans liv, og på trods af Magdalenes længselsfulde hentydninger, kunne han ikke forestille sig kun at være i land, og absolut ikke som landmand, hvilket havde været et af hans kones forslag. Desuden skulle man overveje fordelene. Krigen i Kina lovede muligheder, som ikke fandtes i fredstid, og han havde kæmpet mod kineserne før, som ung officer under Henry Keppel ombord på fregatten Dido. Der gik et rygte, som Denham fra Herald havde videregivet til ham, om at Keppel var på vej til Kina med kommandoen over Raleigh. Sample complete. Ready to continue?